Det er kun ryg. Hej alle sammen. I dag skal jeg se Roblox's Vådeste Hun vil være god. 2 gamle mænd derovre også. Hun vil være god. Det er bil, men En, der det er tog. Det er bil. Det er tog. Ja, hvis hun er. Hun har penge til det. Det er så synd, det er de to. Nå, Ja, de er 2 ikke gamle mænd. bil. Den ene er gammel, og Det er min far, der taler. Ja. Derfor jeg optager med lyd, når jeg er alene. han bare udtaler sig, at han ikke vil hjælpe. Henrik, hvis jeg skulle have en kanal, så vil jeg optage på computer i stedet for. Nå, ved du hvad? Jeg kan et gratis program, jeg I kan dag downloade. skal jeg prøve at Ja, det har jeg også. Har du hørt om det? Det har de ikke nok. Det vidste du. Jeg kan også edit videoer. Ved du det? Jeg ved ikke bare, hvordan jeg indsætter videoer. Jeg faldt ned ud. Ellers ved jeg, hvordan man redigerer. Når det er sådan, jeg har set en guide til det på dansk, der vidste man, når man først har lavet videoen, så kommer det ind til en op med jeg synes nu, at det vil blive dårlig kvalitet, hvis man ikke lige får det redigeret først. Ja. Ja. Jeg har set også et gratis program, man kunne bruge. Så vil jeg bare klippe det, jeg ikke gider med væk. Okay. Hej alle sammen. I dag spiller jeg Speed Clicker. Jeg har aldrig spillet den her spil før. Webtur, toiletterne og koldtusen. Den her kan jeg stadig godt sidde i sammen. Ja, det skal du ikke, hvis den ikke kan holde til det. Jeg kan godt sidde i. Ja, men hvis nu vi knækker sammen, det er jo synd for farfar, han skal til at reparere igen. Det har han gjort flere gange. Hvor meget var jeg ved? Nej. Goddag, far. Dag. Asubi! Når du har magfri, så skal du... På mail. Så Når du får magfri, så skal du drikke en kål. ja, men det kunne jeg slet ikke mig i går. Nå, På mail til dig. Ja. Så hvad er du laver? i dag har jeg spist op på arbejde Er heller. du på... Ja. Han spørger, hvad du laver, Tej. Omungus. Fortæller du? Spiller du? Nå, Spiller du Among Us? Hvad skal jeg gøre?